Løb! Den er ikke ved. Den kommer nu. Vis den det. Vis den, hvad du mener, Marie. Det kan være, den bedre kan lide at løbe den anden vej. Hvor er det dygtigt. Giv den, Marie. Tak, giv den. Vi skal løbe hurtigt, vi skal være længere foran. Så jeg gider den ikke, så vi får den bare lige med. Nu er jeg klar! Hvor var det fedt! Og vi fik det helt præcis perfekt. Ned til den, Marie. Ned og giv den.